God aften. Det er den 22. august, og det vil sige, at fra i morgen af, der er der kun én måned til, jeg starter min turné op, som hedder Uforbederlig. Og planen er, at jeg så vil lave en lille videodagbog for hver dag, så vi tæller ned. Og det kan være, at vi prøver nogle jokes af, det kan være, at vi fortæller det om hverdag. Det kunne for eksempel være, at jeg siger, at jeg er ikke rigtig klar. Det kan jeg lige godt sige. Jeg har skrevet lidt. Og jeg tog til Tyrkiet i 2 måneder med min familie. Og så var planen ligesom, at jeg skulle arbejde hver dag. Og så gik der sgu rosé i den. Så jeg har ikke rigtig fået lavet så meget. Men jeg har noget klar, og det skal nok blive rigtig godt. Jeg tror faktisk, det bliver mit bedste. Jeg ved, det bliver mit bedste show. Sådan skulle jeg gerne være hver gang, ikke? Men jeg er travlt. Så det skal nok blive godt. Det er fint. Men jeg tror, jeg har skrevet sådan noget. Par minutter. Nej, jeg er i hvert fald 40 gode, ikke? Og det er i hvert fald også 2x45, jeg laver. Så det skal nok blive godt. Så jeg skulle være forop sommerland også, og der blev jeg så også forkølet, fordi det begyndte at pisregne, og jeg kan fortælle, at jeg er så tæt på at flytte for landet. Det er ikke derfor, jeg satte mit hus til salg, fordi det er også sat til salg, og der var faktisk åben hus i dag, fra kl. 14 til 14.30, og vi har brugt 2 dage. Jeg kan fortælle, at min kone kom 1 dag senere til forop sommerland. For at møde mig og min søn og nogle af vores venner, fordi hun brugte et helt døgn på at gøre huset rent. Der har det været så rent, altså der er tandlægeklinikker, der er fucking mere beskidt end mit lokum i øjeblikket. Så rent er der herhjemme. Der kom ingen til åben hus. Og så tænker man, når man er huset for dyrt, eller er der ikke engang en eller anden ude i verden, der godt kunne tænke sig at se, hvordan Uffe Holm bor? Det er der ikke. Det er der ikke. Så huset er stadig til salg, og det er sindssygt rent. Så hvis man, altså, hvis en hurtig overtagelse, for eksempel i morgen, så skal I ikke køre rent næste 14 dage, så rent er der. Så skal I bare komme med en check, så kigger vi på det derfra. Så tager jeg kraften tilbage til Forop Sommerland med, og hopper på trampolin i en uge. Hvilket jeg slet ikke har tid til, fordi jeg skal sidde og skrive jokes. Så, og jeg har en idé om, at jeg vil skrive om, at min kone har sindssygt mange bøssevenner. Det har jeg jo også, men altså, hun hænger ligesom ud med dem på en anden måde, end jeg gør. Shopper med dem og snakker med mulige mærkelige ting og sådan noget. Det er jo sindssygt godt for mig, fordi så slipper jeg ligesom for at shoppe med hende og snakke om menstruationssmerter og de ved, eller hvad fanden de snakker om, jeg ved ikke. Så det er næste projekt. Så jeg vil egentlig, standard vil jeg jo gå ned i kælderen og hive en flaske rødvin op, og så sætte mig og skrive hele natten, men jeg er på fucking slankekur stadigvæk, så det må jeg ikke engang gøre. Så jeg kan tage et glas vand og presse en halv citron ned i, og sidde og drikke det. Det bliver man bare ikke skide kreativ af. Jeg har tabt 1,5 kilo på en uge, ved ikke at spise sukker og kulhydrater, og der er en uge tilbage nu, og det er ikke skide sjovt at rende rundt i Forop Sommerland, og kigge på slåsejs og popcorn og pizzaslices og hele balladen, og så kan man spise en gulerod. Men jeg kom igennem. Og I kan lige se resultatet af Champions mave. Sådan der. Så det, der mangler lige på kilo, kan I se. Det er ikke som da man var 19 år. Og det er jo faktisk noget, der også kommer til at stå i mit show om, hvordan unge træner i dag, i forhold til hvordan vi gjorde dengang. Far for dreng. Skal være med det. Det er fra i morgen, der starter min video på. Den kommer til at ligge om aftenen, så det bliver sådan en lille slags update om, hvad fanden der er sket om dagen, og hvordan det går med turnéen. Så kig med. Godnat. Og sov rigtig godt. Hvordan fanden slukker jeg for det lort her? Det er det her stop?